Hej, og velkommen til. Det er vist lang tid siden, jeg har været online på Boligvurderer siden. Og det har jeg ikke, fordi at vi har bygget om i huset. Og det betyder, at jeg har haft en computer i stuen, og ikke haft nogen muligheder for at lave video, ligesom jeg plejer. Jeg skal lige tjekke en hurtig ting, inden jeg går videre, fordi jeg bliver nødt til at se, om det er online. På Facebook. Der. Og hvis der er nogen allerede nu, der kan så lige give mig en besked, om I kan høre lyden, om lyden er god nok, eller om lyden ikke er god nok. Det synes jeg er rigtig interessant for mig, inden jeg går videre. Jeg kan se, at der er i hvert fald to inde og kigge, så hvis en af dem lige kan skrive en kommentar, om man kan høre mig, så vil det være super fedt. Og jeg er live. Det er fint, den kører på Facebook. Sådan. Jeg har jo lavet en agenda. Det skal man jo. Og den skal vi lige finde frem, for jeg kan ikke huske den i hovedet. Der var den. Så det første, det er sådan lidt om, hvad er det indtaget? Vi har både lavet det sidste tid, og så har jeg set en video for Jess Imcamp, som jeg har synes, at hans punkt 8 og punkt 9 og punkt 10 er spændende. Så det, der gør, det er, at jeg vil lige lave en kort intro, så vil jeg fortælle lidt om punkterne i videoen, smidte jeg et link til dem, og så derfra vil jeg fortælle, hvorfor jeg synes, at 8 og 9 og 10 er mest interessant i det her sammenhæng. Så hvad har man lavet lige nu? Ja, lige nu har man ramt undervisningsmæssigt. Jeg har bare undervist 5-6 gange om ugen. Nu er det 1-2. Det er udendørs træning lige nu. Og i forrige uge var vi jo 10 på et hold, det vil sige 9 plus mig. Lige nu er vi 4 plus en instruktør, og i dag var vi 10-11 stykker, så det var sådan 2 hold, og i morgen tror jeg, vi er 20. Man kan sagtens træne udenfor, det er ikke noget problem. Det vi har valgt at gøre, det er at skrue ned og sige, at vi skal ikke arbejde i halvanden time, men vi arbejder kun i en time. Vi kører ikke med en puls, der går op og ned helt vildt, fordi problemet er, at når vi kører super højt puls, og vi så skal ned igen, så når man at blive kold. Så vi prøver at køre en puls, der ligger sådan mellem 120-130, så man hele tiden er varm. Men at man ikke får de her store ture, hvor nu skal man svede. Det er selvfølgelig godt, man kan godt svede lidt til sidst. Det betyder lidt svede noget. Så den del er der styr på. Jeg må sige, at jeg er blevet glad for at holde fri. Jeg blev rigtig glad for at fri om aftenen, og især i weekenden. Altså, jeg plejer at have 4 fri weekender på et år. Det er markant anderledes lige nu. Den anden del, jeg arbejder på, det er jo dankrenoveringerne. Sidste år havde vi jo dankrenovering under corona, og det var lidt anderledes. Det var 9 forskellige hold, der skulle igennem med maks 9 udøvere på hver. Men det lykkedes, og vi arbejder videre med konceptet, fordi hvad nu hvis det kun 5? Og hvad nu hvis vi slet ikke må mødes? Vi kan ikke tillade os at gå i stå. Vi kan ikke tillade os at stoppe. Der er nogen, der træner på, at de gerne vil videre i deres dankrenoveringer, og de skal have lov til. Og så også sige, at der er nogen, der tror, at de ikke skal træne, og derfor tror, at de kan komme over alligevel. De får nok bare et job, der hedder, det skal jeg ikke. Vi ser ikke kravene ned. Og det bedste, man kan anbefale, det er at prøve at holde sin... Hvis man er vant til at træne mandag torsdag, så bliver ved med at træne mandag torsdag. Fordi det der med ikke at have noget fast, det er relativt svært. Og det er især svært for talenter og eliteudøverne. Bliv ved med at træne. Lav noget, så I laver noget fast. Lægger dagen ind og træner på de dage. Og så er det godt, at man er svært ved at motivere sig alene.
så må man gå hen og så sige, jamen måske skal vi bare tage og træne sammen med en. Det må vi gerne. Vi må også gerne træne 3 eller 4 sammen. Gør det udenfor, og så er det ingen problem. Og lige nu har jeg i hvert fald i Solrød, har så abonnemmerne der, de har hold i hanke med dem, der skal til bankrollering, og nogle af dem har fået at vide i den sende en video en gang med dem. Lad os se på det. Få noget feedback på det her. Men det er, man kan stå. Okay. Så undervisning og rengøring. Og så har det været tid til fordybelse, så man har brug for at have tiden nu til at lave nogle andre ting, end man er vant til. Så jeg har rykket hele Bootybody og websitet over til et andet sted. Og det har gået hjælp mig taget noget tid. Jeg har endda fået en af mine unger til at hjælpe mig med at gøre det. Og der skal jeg lige prøve en ny teknik, jeg har fået her, der hedder, at når jeg gør sådan her, så skulle den automatisk smide et link ud i kommentarsporet direkte til jer. Og så kan I gå ind og besøge det. Og det kan jeg se, det gjorde den at kunne hjælpe mig også. Så det virker faktisk. Gå ind og besøg siden og giv mig noget feedback på det. Lige nu er den åben, og så lukker jeg den ned igen lidt senere. Så lad os hoppe tilbage i agendaen her. Vi kan fjerne den der igen og få en agenda op. Der. Godt. Jeg skal lige sige, at jeg arbejder på 2 nye ting inde i på Bootybody, som ikke er public endnu. Den ene hedder Bootyplex, og Bootyplex er en måde, hvor jeg prøver ligesom at lave connections imellem de ting, man snakker om. Så hvis man nu snakker om Taekwondo nummer 4, hvilken teknik er der i Taekwondo nummer 4, hvordan kan man bruge teknikken i Taekwondo nummer 4, og hvordan kan man træne den? Altså alle de spor, der går ud, hvis det er... Ja, hvis nu bliver den her video omkring de her 10 punkter, som Jess snakker om, jamen så vil der være et link over i karate, og et link over til Jess, og et link over til... Så hele det der pleks prøver jeg at bygge op lige nu. Meget stor opgave, men det er også meget sjovt at sidde og nørde med. Så det er den ene ting, jeg arbejder på. Og den anden ting, jeg arbejder på, det er noget, jeg kalder taekwondo-forståelse. Og taekwondo-forståelse består af... Det bliver et samarbejde mellem en masse, som har lyst til at være med, hvor vi prøver at bygge noget op, så vi ligesom får... grunden til at lave det, jeg må hellere starte derfra. Jeg er træt af, at man skal lære, at frontsparket er aptale. Fuldstændig uvæsentlig information. Det, der er væsentlig information, det er, hvordan udfører du det? Hvordan drejer du på standfoden? Hvordan åbner du hoften? Hvordan trækker du benet op? Hvordan hænger du benet ud ind igen? Fodstilling. Det er det, der er interessant. Hvornår kan du bruge det? Hvilken afstand skal du bruge det på? Hvad det hedder, er nok det mindst interessante, vi overhovedet har. Så derfor kunne det være rigtig spændende at prøve at bygge en anden form for indlæring omkring, hvad teknikkerne er og hvordan de kan bruges. Og jeg prøver at lave nogle andre typer teoriprøver, som indeholder det her. I stedet for at sige, jamen det her spark betyder det her, så er det her spark, hvad er de 3 vigtigste ting i det her. Men det er ikke noget, jeg kan lave længe, for det er alt for stort. Så derfor der kommer jeg til at spørge en masse mennesker om at give mig hjælp til at lave det. For der er en masse kloge hoveder derude, som er dygtige til sådan noget her. Og hvis man er interesseret i hjælp, så bare fyr mig en kommentar af. Hvis man har spørgsmål eller feedback allerede nu, så bare fyr mig en kommentar af. Godt. De 10 forskelligheder. Det er en video, der er lagt ud. Jeg tror ikke, den tager mere end 10 minutter. Meget, meget kort gennemgår den forskellen på japansk karate og Okinawa kampsporten. Og hvor man siger, at de kommer fra Okinawa og rykker til Japan og bliver moderniseret lidt mere der og kommer derfra ud til Vesten. Vi har selvfølgelig både fra Vesten fra Okinawa og vi har fra Vesten fra Japan, men den japanske del fylder bare mere og større. Og det Jess gør, det er, at han gennemgår 10 punkter. Hvad er forskellen på Okinawa, og hvad er forskellen på den japanske? Og det er sådan set meget interessant, men perspektivet er jo karate. Så derfor er der en masse perspektiver, som så ikke er med. Fordi hvis det kun er karate, så ser jeg jo
fra den her vinkel af, men jeg ser ikke fra den og den og den vinkel. De er ligesom væk. Og for jeg smider lige et link ud om lidt med, hvor finder man videoen, hvis man gerne vil se den, for den er meget interessant. Men jeg vil meget, meget kort gennemgå, sådan lige på, hvad siger han, og hvad kunne man komme på med jer? Hvad kunne man tænke lidt over? Og de første 8 vil jeg ikke snakke særlig meget om, men 9 og 10 synes jeg er mere interessante, især den situation, jeg er i lige nu, og i den retning, som vores kunst, kampsport tager lige for at lægge. Så hvis man gerne vil se videoen, så kommer der et link ind i Facebook nu, der er linket ud til hans YouTube-video, og så kan man se den derover. Og det så også ud som om, at det virkede indtil super godt det her, med bare at smide linksen ind. Det er faktisk ret fedt. Så der er nogen, der ikke vil, er der en, der kan skrive, om I kan se linksen, eller om det kun er mig, der kan se, at der sker et eller andet, for det kan godt være, at det bare er sådan. Så hejder vi lige den der igen. Nå, hvor tilbage i agendaen. Det kan godt være, at jeg ikke er forberedt særlig meget, hva'? Så den første ting, vi snakker om i Jess' video, er forskellen på Okinawa og Japan omkring stande. Hvor i Okinawa er de højere, og i Japan er de dybere og længere nede. Og det Jess gør, det er, at han slår det over i, at de høje stande er bedre til selvforsvarsdelen, som er mere trænet over i Okinawa-delen, og de lavere er sådan den mere mere dybde, er lidt langsommere, ikke lige så god til selvforsvaren. Man kan godt tage et perspektiv, der hedder, ja, det er rent nok, hvis du kigger på karate, men hvis vi nu kigger på Aikido, så vil vi opdage, at de har overhovedet ikke lave stande. Kendo har overhovedet ikke lave stande. Men hvis vi kigger videre over og kigger på kung fu-delen, så vil jeg sige, at der er rigtig mange dybe stande, der bliver brugt. Jeg har en holdning til høj og lav stand. og jeg har en holdning, der hedder, at det er en god idé at starte med lave stande, fordi lave stande er med til at bygge styrke og udholdenhed op, så man kan fortsætte som nummer et. Og jeg har en idé om, at hvis man kan arbejde hurtigt i de lave stande, så kan man også arbejde hurtigere i de høje stande. Så jeg bruger de lave stande til at træne kroppen op. Og jeg kan også se, at noget af det selvforsvar, jeg selv har trænet og selv har lavet, jamen nogle gange virker det ene, og nogle gange virker det andet. Så det ikke udelukker det ene og det andet. Jeg vil ikke tro, at man kommer ned i en dyb stand, når man nogensinde kommer op i en eller anden form for at gøre. Men det er god idé at træne begge tingene, at man kan bevæge sig nede og oppe. Og man kan sige, at som kampkunstner, så bør vores bevægelser blive mindre og mindre. Vi skal bruge mindre og mindre kraft. Og det skal vi, fordi at vi bliver ældre. Så der er ikke nogen, som ikke bliver langsommere, eller mindre stærk, eller mindre hurtig. Det sker helt automatisk, når vi når en vis alder, så begynder tingene at degenerere. Og det gør, at det bliver sværere og sværere at bevæge sig dybere. Men stadig en god træning, for en god for balancen. Men derfor bliver vi nødt til at have sådan en kampkunstpension, der hedder, måske er det okay at være lidt højere. Måske er det okay, at jeg ikke er så smidt i hoften mere, og alle de her ting. Så kort om standene. Så den anden ting, jeg snakker om, det er, at på Okinawa, der snakker man meget om, hvorfor laver vi det her? Hvordan skal jeg bruge det her? Den her ting, der ligger i den her kata, eller taiko, eller pomse, hvilket sprog vi nu har. Hvorfor skal jeg gøre det? Hvor man i den japanske del er sådan meget, hvordan skal jeg gøre det? Så man er mere teknisk orienteret. Og nu kan man sige, hvis vi kigger med det med taekwondo-øjne, så har vi jo, så ud af de 9 mestre, der satte sig ned og var med til at lave taekwondo,
der var fem af dem jo fra Shotokan-systemet. Og fra Shotokan-systemet er vi jo også i den japanske. Det forklarer et, hvorfor vi har arbejdet i lave standen. Men det forklarer også, at vi har fået den her hvordan-mentalitet med over. Og vi bruger meget, meget tid på at arbejde med udførelsen af teknikken, den korrekte drejning til sidst, hånd og fod, åndedræt arbejder sammen, og alle de her ting, det bruger vi meget tid på. Så selve bundkarindelen, selvforsvarsdelen, har vi ikke så meget med, og det er en af de store forskelle. Det er måske også en af de steder, hvor vi siger, hvis vi skal trække noget over for åben arbejde, så kunne det måske være det, der var værd at trække med ind. Det tror jeg også vil være en super god idé. Jeg kan godt mærke, at her kunne jeg godt blive i mange, mange, mange timer, men det skal vi på ingen måde gøre. Så lad os hoppe videre, fordi I kan jo selv godt se videoen. Den tredje punkt, han snakker om, Jess, det er os. Der bliver sagt af rigtig, rigtig mange mennesker inden for den japanske. Den bliver kun brugt i den japanske del, men på Okinawa. De bruger hej i stedet for. Det vil vi ikke kaste super meget ind i. Lad os gå direkte ned til den næste. Sports eller livsstil? Ifølge Jess, så karate mere en sportsgren, og Okinawa er mere en livsstil. Det er dybt uenig i. Jeg tror, at alt sport, alle hobby, hvis man gør det i lang tid nok, så bliver det en del af ens liv. Der er ikke noget unikt for en kampsport. Du går også med håndboldspillere, som har trænet håndbold i 20 år. For dem er det en livsstil. Du går med folk karate, taekwondo, kung fu, alle mulige ting. Hvis man fordyber sig i noget igennem mange år, så bliver det fuldstændig automatisk en del af ens liv. Og det er en af de ting, der kommer til at fylde noget. Det er derfor, at vi nogle gange siger, jamen jeg vil ikke med til det her arrangement, fordi at i morgen har jeg det her, som betyder meget for mig. Jeg er helt med på, at der er nogen, der man godt delt over og siger, så har vi nogen, som konkurrerer, enten i teknik eller kamp, men for dem bliver det også en livsstil. Det er bare et andet fokus, de har. Men man kan ikke sige, at du træner traditionelt, så derfor er det en livsstil for dig, men du træner sportsdelen, så er det en livsstil for dig. Det er ævl og bæv. Og det synes jeg også er ævl, det han siger der. Fordi masser af mennesker, jeg kender, som træner Shotokan karate, som har det som en livsstil, som har trænet i 30-40 år. Og selvfølgelig er det en stor del af deres liv. Vil du egentlig med, men vi behøver jo heller ikke at være enige med alt. Og så kan jeg se, nu har jeg fået nogle svar af. Ja, fedt. Så man kan åbenbart både se linksene, og man kan høre, hvad jeg siger, og så kan det virkelig ikke blive meget bedre. Super, fedt. Lad os hoppe videre til den næste. Den har vi lige der. Så kommer der Chinguchi, eller Kime. Chinguchi er navnet, som bliver brugt på Okinawa, og Kime er navnet, der bliver brugt på Japan. Men den fortolkning, der kommer, er helt forskellig fra, hvad jeg har hørt før. Så Chinguchi er sådan en ekstraktion i udførelse af teknikken. Altså, jeg får lov til at slå igennem i teknikken, jeg stopper ikke teknikken op. Hvor ifølge Jess og Kime, en kontraktion, hvor jeg ligesom holder igen og spænder op til sidst, og så videre. Kime betyder fokus, vilje, beslutning. Og det er selvfølgelig, at jeg er fokuseret, når jeg slår og rammer, men jeg har ikke en kontraktion, jeg holder ikke noget tilbage. Så det mener jeg faktisk ikke er rigtigt. Der er masser af mennesker, der sagtens kan sparke igennem noget, eller slå igennem noget, uden problemer. Så jeg forstår ikke, og det kan være, at jeg bare ikke er god nok. Det kan jeg sagtens være. Men jeg forstår ikke hans udlægning af det. Fordi det er ikke den forståelse, jeg har. Kime er fokus, vilje, beslutsomhed i at gennemføre noget. Og det tror jeg, begge systemerne har. Og jeg tror, jeg synes, jeg kan se, at der er noget, som er ekspanderende og noget, der koncentrerer
konstruktion. Men det kan være, at jeg bliver klogere. Det ved man ikke. Godt. Næste han har, det er Kobudo. Det vil sige våbentræning. På Konawa har vi den klassiske våbentræning. Og i den moderne karate har vi måske ikke så meget den klassiske våbentræning. Jeg synes jo, at våbentræning er vigtig. Den er vigtig, og det er ikke så vigtigt, hvad det er for et våben, man træner. En stav er jo bare et symbol for noget, der har en vis længde og er fast og ikke kan bøjes. Og en kæde har en vis længde og er bevægelig. Det er mere at lære karistikaen af våbnet, der er vigtigt. Hvordan skærer man med noget? Om det er kniv, machete eller svær? Det er ikke så vigtigt. Det skærer bevægelsen. Hvordan bruges den? Slår man en kort stav, en mellemstav, en lang stav? Der er selvfølgelig lidt smule forskel i bevægelserne, men det er våbens karistika, som er væsentligt. Og når man lærer våben karistika, så er det også nemmere at forsvare sig mod det, fordi så ved man, hvad det kan. Det er også derfor, når jeg har undervist, så har jeg altid undervist i, hvordan bruger du et våben, før hvordan lærer du at forsvare dig mod et våben. Det er sådan lidt anderledes. Så man lærer først, hvordan skærer man og stikker man med en kniv, og så bagefter kan man lære at sige, så har jeg en idé om, den er sgu da lidt farlig, den der satan. Så har vi en idé om, når måske skulle jeg gøre det her på en anden måde. Så jeg er helt enig med ham der. Det er super. Så har vi noget, der hedder Hojundo, som er at styrke kroppen. Og de har mange, især på Okinawa, har man mange klassiske øvelser, hvor man løfter sådan en lang pind med en stor halvsten ikke rundt om hovedet, og ud og ind, og på forskellige måder. Og sådan bærer store krukker, bærer en sten på skulderen, og skal gå op og ned i standen og sådan noget. Og det er sådan meget klassisk karate-stil at gøre det. Jeg synes ikke, det er ikke så vigtigt, hvilken værktøj man bruger her. Men jeg synes, det er ekstremt vigtigt, at vores udøvere er stærke. Især, når de begynder at komme op i årene. Man misforstår lidt nogle gange, at nogen, der tager styrketræning, det er sådan noget, så er det skadesforbyggende. Nej, styrketræning er, før du bliver stærkere, så du slår og sparker hurtigere og hårdere. Det er det, det går ud på. Det hjælper dig, når du kommer ud i yderstillingerne, at nu er du kommet for langt ud, og du så har muskulatur nok til, at den kan trække sin muskel tilbage igen, uden at den flækker, uden at du er støkket, uden at der er fiber, der begynder at springe. Men det kan du altså kun, hvis du er stærk. Så jeg giver ham ret i, at nogle af de der klassiske øvelser, man havde i træningen, de er lidt forsvundet. Og nogle gange er de måske lagt over på udøverens egen bord. Jeg synes, at man skal lave styrke. Og hvis man ikke kan lave det i træningen, så tag dem, som er udsatte i hvert fald, eller dem, som gerne vil meget videre, og sige, ja, du skal have et program, du skal lave det her. Men lad os hoppe videre. Tydeligt. Forskellen på den økonomiske træning og japanske, det er sådan rigtig meget afstanden. Hvor at karate, i hvert fald ifølge den her video, Jess har lavet, er sådan meget konkurrencebetonet, og derfor er den afstand jo også ind og slå hurtigt, og ind og spark hurtigt, og så får du point. En gang imellem er der nedtagninger, hvor naturligvis traditionelt er tættere på og mere mod greb og slag og forskellige måder at mærke modstanderen på. Man kan sige, at vores afstand er jo endnu længere, fordi vi har jo vores primære mål er ben, eller primære angrebsvåben er benene. Og hvis vi tager selve kampdelen, jamen, så er der jo en meget længere afstand, end hvis det var en karatekamp. Og hvis vi træner judo, er der en helt anden afstand. Og hvis vi træner brydning, er der en helt anden afstand. Så sportsmæssigt er det rigtig meget reglerne, der afgør, hvordan det er, vi træner det her. Men jeg giver ham ret i, at vi har måske for lidt træning på den tætte afstand. Vi har for lidt træning med albu og knæ. Det betyder ikke, at alle skoler ikke har det. Men hvis jeg kigger på min egen undervisning, så kunne vi godt have mere af den type træning.
Det var sådan hurtigt de første år. Og jeg ved ikke faktisk, om det var hurtigt. Måske. I min verden var det meget hurtigt. Så lad os prøve at tage 9'eren og 10'eren, som jeg synes er meget mere interessant. Og det er Lasses mor. Og nu synes jeg sgu, det er interessant, det der bliver sagt. På Okinawa træner man på små hold. Så det er ikke store dojoer, hvor der er 30, 40, 50 mennesker. Det er mindre hold, der træner sammen. Det er mere individuel træning, og det giver mere personlig udvikling at træne på den måde. Da man tager karate for Okinawa og fører den over til Japan, så begynder man at arbejde med... Det starter på skolerne, starter på universiteterne, starter i militæret, hvor man skal have mange igennem på kort tid. Så derfor får man lavet de her store træninger, hvor der måske er 70 elever, 100 elever. Og det første, man bliver nødt til at gøre der, det er jo at standardisere det og gøre det ens. Så hvis vi nu alle sammen går op og ned og går med den samme blokering, så går vi ikke ind i hinanden, fordi vi gør det i samme retning. Og hvis jeg nu fortæller dig, at nu skal vi vende, så går vi ikke ind i hinanden. Og hvis jeg nu fortæller dig, hvornår vi går frem med en tælling 1, 2, 3, så bliver det meget, meget nemmere at styre. Og det bliver man nødt til at lave mange mennesker. Men det betyder jo også, at hvis jeg nu er ham, der står i tredje sidste geled ud af de 70, og skal lære noget nyt, så er et, jeg kan ikke se det, og to, jeg får sandsynligvis ikke feedback, i hvert fald til den her træning. Men det kan være, at jeg får den om 2 gange, eller 5 gange, eller 10 gange, hvis jeg mangler. Så derfor bliver træningen mindre personlig. Ja. Og det er en af de ting, som jeg har gået og overvejet i lang tid. Også inden jeg så den her video. Jeg har lang tid gerne vil have hold, hvor der er max. 8. Og jeg har også gået og kigget efter, hvor kan jeg finde et sted, hvor vi kun kan være 8 elever. Og jeg havde en snak med en kung fu lærer, jeg kender, hvor han har 9 elever. Meget interessant. Og så snakkede vi lidt om, hvad så med de 9 der? Så jeg sagde, hvordan kan du med dem? Det gør jeg ikke, siger han, fordi de har ikke brug for bælte. De er der jo. Så jeg ved godt, hvor langt de er kommet, fordi vi er kun 9. Så jeg sagde, det er sgu meget godt. Og så siger jeg, hvad så, hvis der er en, der stopper? Ja, så tager jeg en ny ind. Og så kan han ikke komme tilbage igen. Eller hun. Og han siger, at mange af dem har været der mange, mange år at træne med ham. Og det er jo personlig træning. Og spurgte ham også, hvorfor er I 9 af 10? Siger han, jeg skal også være med. Så han har 9 mennesker rundt om sig, fordi han gerne selv vil træne med nogle forskellige. Men han gider ikke have 50. Og han gider ikke at have en udskiftning hele tiden. Han vil gerne arbejde med de samme mennesker. Og nogle er der et år, nogle er der en uge. Og nogle er der rigtig mange år. Og hvis de ikke er der mere, så er det der ikke mere. Og så starter han forfra. Jeg kunne faktisk godt lide konceptet i den måde, han har gjort det. En anden mester, jeg snakkede med, han er Aikido-mester. Han har sådan noget morgenhold med 20 på, og det er jo så flere mennesker. Men det, han har gjort der, det er, at han har delt det op. Så lad os sige, der kommer 20. Så laver de noget fælles til i starten, sådan en opvarmningsnåde. Og så fortæller han, hvad øvelsen er. Og så de 10 ældste har undervisningen af de 10 yngste, altså bæltemæssigt. Så de 10 er seniorer, underviser de 10 juniorer. Og han retter kun på den måde, de underviser. Så han retter slet ikke på juniorerne. Han retter kun på seniorerne og den måde, de giver deres information videre. Og det tænker jeg må være ultra motiverende. At stå, i starten får jeg en til en undervisning. De første nogle år får jeg en til en undervisning til hver træning. Og når jeg så bliver mentor, så skifter min rolle, men så får jeg en anden type mentoring, stadig en til en, nemlig fra mesteren og ned, der hedder, du skal prøve at tænke på den her måde, du skal prøve at gøre sådan her. Har du lagt mærke til, at eleven gør sådan her? Jeg får guidning i, hvordan retter jeg, hvordan underviser jeg systemet. Og det synes jeg også er super, super fedt. Så, og det er en af de ting, jeg synes, der er allermest interessant, det er, hvis vi kunne være
mindre på holdene, og de kan træne, altså nu er der 9, men det er 9 forskellige næste uge. Nej, det er 9 sammen, det er 9 sammen, det er 9 sammen, det er 9 sammen. Mit tal ligger så bare på 8, i mit hoved. Men sådan er det. Så nummer 9 synes jeg er interessant. Så lad os lige tage den sidste. Og det er nummer 10. Og nummer 10 er på Japan, Danmark. Hvis træningen er klokken 19, så er den klokken 19. Og så starter vi klokken 19. På Okinawa, hvis træningen er klokken 19, så kan det være, at der er nogen, der er klokken 19. Nogen er der 19.15, nogen er der 19.30. Det betyder, at det giver det en meget anderledes form for træning. Det betyder, at det man gør, det er, at man kommer ind, og så går man i gang med det, man skal gå i gang med. Der er altså ikke den store, at vi træner det samme, men man kan komme ind og træne på det niveau, som man nu er på. Og jeg trænede en overrække til rent astanga yoga, og der havde jeg jo trænet 6 dage om ugen, og så en søndag fri. Og det man gjorde, det var, at man mødte op klokken 6 om morgenen, og så gik man i gang med sit program, og så var der nogle undervisere, der hjalp dig, og nogle gange gav dig en ny øvelse, eller pressede dig ind i en øvelse, eller forklarede dig noget af den her øvelse. Men man kunne, men charlaen var åben for 6-9, og et program, mit program tog cirka en time og kvarter, og så kunne jeg selv bestemme, når jeg kom. Jeg gik jo bare i gang. Og det er en af de ting, jeg har godt tænkt, det kunne da være fedt, i stedet for at jeg som, når nu åbner vi over klubben, så nu skal jeg stå der, og så skal jeg forberede noget, og vi skal lave noget opvarmning, og man ved jo ikke, hvad fanden der kommer. Altså der kan komme 5, der kan også komme 50 dage, når man ikke vil. Så den der planlægning er ikke super nem. Det får man selvfølgelig løs, når man kun har 8 på holdet. Men også at prøve at lave hold, hvor man siger, prøv her, salen er åben fra kl. 9 til kl. 12. Der vil være 3 instruktører i løbet af dagen. Det kan bare skifte, så det er en time hver. Du går selv ind og træner, enten alene eller sammen med en marker. Og så kan I få hjælp. Så kan der stå en udefra og observere jer og give jer nogle hints, eller det kan være, at I siger, om jeg er lige i tvivl om det her, kan du hjælpe med den her del. Og så gør det den her måde. Hvis man gør det, vil det også give meget medansvar til udøveren for deres egen personlige udvikling. Så det synes jeg er vigtigt. Men en af de ting, som er testseten, som jeg ikke er helt enig i måske, det er, at han siger, i Okinawa, der er sådan en kom ind, der er en fællesskabsfølelse, vi træner sammen. I Japan er der mere sådan en mentalitet, der hedder, at man skal passe lidt på, for man godt får par på hovedet. I bund og grund, så tror jeg, det han beskriver, det er et mestermiljø og et konkurrencemiljø. Og jeg vil sige, jeg kender altså masser af gratte klubber i japanske, som overhovedet ikke har et konkurrencemiljø, men som har et mestermiljø. Så det var jeg tror, det er meget, meget for simpel fortolkning. Men det er interessant at lave et mestermiljø. Et mestermiljø er det her, hvor at vi er her for at komme videre i processen, så kan det godt være, at der er nogle mål indimellem. Bælter, grader, medaljer, whatever. Lige meget hvad for et af de her mål, jeg har, så er det interessant, at det er jo processen i at komme til målet. Hvad er det, der skal til, for at komme herfra, hertil. Så er det jo processen, der er interessant. Og hvis man arbejder med processen, så arbejder man i det næste miljø. Hvis man arbejder konkurrenceorienteret, så den, som er der og arbejder konkurrenceorienteret, og kan lide at arbejde konkurrenceorienteret, man skal ikke tage fejl af, at der er masser af mennesker, der godt kan lide, men det betyder også bare, at de vil ikke hjælpe de andre med at komme videre særlig meget. Hvor hvis du arbejder i et næste miljø, så vil du kunne få hjælp af seniorerne på at komme videre. Jeg synes jo, man skal gå ind og se videoen. Fordi det er jo bare, hvordan jeg har set den, og hvordan jeg har tolket det. Jeg ved ikke, hvordan 10 minutter kunne blive til 34 minutter indtil videre, men det kunne det åbenbart. Hvis der er nogen, der har spørgsmål til det, jeg lige har snakket om, eller feedback, eller et eller andet,
så følg det i kommentarerne her. Og det får I 8 sekunder til, fordi jeg kunne meget godt lige tage det 8 dage. Og hvis det ikke er det, så synes jeg, det er da været sjovt at være på igen. Jeg kan se, der er 10 stykker, der er på. Det er da meget godt gået en fredag aften. Eller, nej, det er sgu lørdag. Ja, jeg har undervist i dag, og har undervisning i morgen. Ellers, tak for noget.